Under vores besøg hos Holsted Speedwayklub lørdag den 22. april 2017 forviste formanden Dennis Mortensen os for en ny opfindelse, som nogle af klubbens medlemmer havde foretaget. Det drejer sig om en helt ny type vandvogn til vanding af banen. Vandvognen, der ses her, har den unikke fordel, at den kan trækkes af et hvilket som helst køretøj. Det synes vi da er en ganske god idé. I samme forbindelse fik vi forvist klublokalet, hvor Holsted Speedwayklub har fået bygget et skab til opbevaring af nogle af de mange pokaler, som speedwaykører Kurt Bøgh har vundet igennem tiden. Det er hans enke, der har skænket pokalerne til klubben, og de er nu i klublokalet til glæde og fornøjelse for de besøgende. I samme klublokale er der et meget spændende billedgalleri, der indeholder en masse spændende og unikke navne. I flink kan nævnes Gertjon Jørgensens far, landstræner Henrik Møller, nyudnævnte holdleder hos Esbjerg Motorsport, Tom Porup Madsen, Niels Christian Iversen i populært tal kaldet Buk, Nicky Petersen, Nikolaj Klint med flere. Og det er da en imponerende samling af medlemmer hos Holsted Speedwayklub, der er tale om. Her i slutningen af filmen er det formanden Dennis Mortensen og hans søn, der siger farvel og tak for i dag. Og det samme gør vi med en stor tak til Holsted Speedwayklub for den gæstfrihed, vi er blevet mødt med. På gensyn en anden god gang.